her, ikke? Jo. Okay. Vi starter med Esben. Ja. Okay. Jeg skal lige gøre. Smag. Den er god. Et 7,5. Ja. Julius. Så mere. Daniel. 1 til 10. En 9,3. Okay. Hvordan var kødet, Jacob? Det var rigtig godt. 1 til 10. Så ligger den på en cirka 9'er. Hvad med dig? Hvad siger du, Esben? Det er meget godt. Ja, den har været et stykke tid, ikke? Jeg vil nok sige en 8. 8. Hvad med dig? Til kødet? Der vil den ligge på en 8 her. 8,5. Christian, vil du have en smagsprøve? Det varmer der. Ja. Først tager jeg lige det der. Og så skal vi sige, okay, hvordan er kødet? Er sådan en skala fra til 10? Ja. Altså rimelig meget sådan. Okay, ja, okay, ja. Skal jeg så prøve den her? Yes. Okay. Okay. To stykker. Jamen, jeg skulle gerne give en 9,3'er. Yes, okay. Tak for hjælpen.